Goddag, mit navn er Tom. Jeg kommer fra Enemo.dk. I dag vil jeg gerne præsentere den opvaskemaskine fra Italienske Smæk. Den hedder STA 6539L. Og som man kan se, så har den ikke en særlig pæn front, men det er simpelthen fordi, den er designet til at skulle gennemspane låge i dit køkken. Energimærkningen på den er energiklasse A minus 10%, hvilket betyder, at den er 10% bedre end normal energiklasse A. Derudover så har den en lydniveau helt ned på 39 decibel, hvilket gør, at den er super ideel til et køkkenalrum. Hvis vi åbner her en gang, så ser vi den betjenes fra toppen af. Den har 9 programmer, hvor 4 af dem det er hurtigprogrammer. Der er for eksempel et hurtigprogram, der gør, at den klarer jobbet helt ned på 27 minutter. Inde i den her, der ser vi den klassiske bestikbakke. Den kan slide frem og tilbage nu. Bagved den har vi en holder til vinglas. Og igen bagved holderen der har vi jo de klassiske tallerkenrækker, men de kan nu lægges ned, så der er plads til gryder, potter og pander. Mangler du mere plads ned i bunden til for eksempel dine gryder, potter og pander, så kan du hæve den øverste bakke her. Og du kan naturligvis sænke den igen, hvis du skal have plads til nogle høje cocktailglas eller lignende heroppe. Ovenover den, der har vi en meget unik bestikbakke. Bestikbakken gør det muligt at arrangere dit bestik, så det ikke ligger og klumper sammen ligesom nede i en bestikkurv, og så det bliver mere rent. Alt i alt en super god maskine fra Italienske Smæk. Når du køber den, så medfølger der 5 års gratis garanti. Har du yderligere spørgsmål til den her, eller for den der skyld andre produkter, så er du velkommen til at kontakte mig eller mine kollegaer på enemo.dk.